Monberg i blå. Vi har Leon Madsen i hvid. Og vi har yderst i den gule hjelmfarve Niels Christian Iversen. Sådan, nu står de altså klar hernede. Der er ingen, der kan fravriste Miki Pedersen sit nye danske mesterskab. Hvem bliver 2'er, 3'er og 4'er? Vi får det afgjort nu. Her vinder finaleheatet nummer 21 på yderbanen. Niels Christian Iversen. Bane 3. Leon Madsen. Jesper B. Monberg på bane nummer 2. Og på inderbanen. Og med den røde hjelmfarve, der har vi Danmarksmesteren 2011, Miki Pedersen. Og lad os så se, om Miki kan vise de 3 andre, han er en færdig dansk mester. Vi er klar til start, mine damer og herrer, finaleheatet. Ja. Nu er Miki Pedersen, Danmarksmesteren. Men der er stor glæde her hos Niels Christian Iversen. Jamen, han har jo lige sat den nye danske mester til vægs i finalen, men Miki Pedersen glæder sig helt sikkert stadigvæk meget over det danske mesterskab. Jamen, det var virkelig. Der må ikke også, du kan lige skal tage slet ud af teamet.